frygt ikke. Til jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Tænk, at det blev dig, Maria, der skulle bære Guds søn ind i maven. Du skal ikke være bange. Et barn bliver født i Betlehem. Og hvad så? Så bliver der helt, helt stille. Det er som om hele verden holder vejret for ikke at forstyrre den hellige nat.